Hedge Gutter. Velkommen til kanalen. I dagens video dykker vi ned i Nostradamus' spændende forudsigelser for 2024. Gør dig klar, for profetierne fra den berømte franske astrolog, læge og seer Michel de Nostradame, bedre kendt som Nostradamus, lover et år fyldt med dramatiske begivenheder og globale transformationer. Lad os undersøge disse forudsigelser og diskutere deres mulige implikationer. Lad os starte med at huske Nostradamus' forudsigelser for 2020. Ifølge hans kræfter ville 2023 være præget af Antikrists ankomst og begyndelsen af den 3. verdenskrig. Selvom disse forudsigelser er skræmmende, fortolker mange forskere og entusiaster deres tekster på forskellige måder, hvilket gør det vanskeligt at bestemme nøjagtigheden af disse profetier. Disse varierede fortolkninger viser, hvordan Nostradamus' profetier kan tilpasses forskellige historiske og kulturelle sammenhænge. Lad os nu dykke ned i Nostradamus' forudsigelser for 2024. En af de mest alarmerende forudsigelser er fortsættelsen og intensiveringen af geopolitiske spændinger, som han foreslår kan føre til en stor global konflikt. I hans kræfter er der omtale af krige, der kunne ødelægge nationer og forårsage umådelig menneskelig lidelse. Hvis disse profetier går i opfyldelse, kan verden stå over for hidtil usete udfordringer, hvor nationer konfronterer hinanden i et scenarie med kaos og ødelæggelse. Tænk på de seneste spændinger mellem forskellige verdensmagter, og hvordan disse situationer hurtigt kan eskalere til større konflikter. Nostradamus forudsagde også ekstreme vejrbegivenheder for 2024, med særlig vægt på alvorlig tørke. Han nævner, at store områder af kloden kan lide under mangel på vand, hvilket ville føre til landbrugskriser og fødevaremangel. Disse forudsigelser er især bekymrende i lyset af de klimaændringer, vi allerede er vidne til, hvor rekordtemperaturer og ekstreme vejrbegivenheder bliver mere og mere almindelige. Forestil dig, hvilken indvirkning en alvorlig tørke kan have på allerede sårbare regioner, og hvordan det kan påvirke den globale fødevaresikkerhed. Landbruget står allerede over for adskillige udfordringer, og manglen på vand kan gøre denne situation endnu værre og forårsage en global fødevarekrise. En anden interessant forudsigelse af Nostradamus er valget af en ny pave om 2024. Ifølge hans århundreder kunne denne ændring i Vatikanet signalere en betydelig transformation i den katolske kirke. Der er spekulationer om, at den nye pave kunne bringe vigtige reformer eller stå over for udfordringer, der ryster kirkens traditionelle strukturer. Det vil være interessant at se, hvordan disse forudsigelser udspiller sig, og hvilken indflydelse de vil have på det globale katolske samfund. Pavedømmets historie er fuld af øjeblikke af forandring og fornyelse, og 2024 kan være endnu et af disse afgørende øjeblikke. Den katolske kirke har stået over for adskillige kriser i de senere år, og valget af en ny pave kunne være en mulighed for fornyelse og tilpasning til de nye realiteter i den moderne verden. Nostradamus antyder også en stor omvæltning i den britiske kongefamilie i 2024. Selvom han ikke giver specifikke detaljer, peger mange fortolkninger på mulige ændringer af tronen eller skandaler, der kan ryste monarkiet. Med den nylige overgang af lederskab i den kongelige familie kan vi se vigtige begivenheder, der omdefinerer monarkiets rolle og image i Storbritannien og rundt om i verden. Det British monarki har været et symbol på tradition og kontinuitet, men også på forandring og tilpasning til moderne tid. Med den nye monarks regeringstid kunne vi se nye tilgange og perspektiver, der udfordrer etablerede normer. Nostradamus' forudsigelser er fascinerende og på samme tid foruroligende. Selvom mange af hans profetier er åbne for fortolkning, fortsætter de med at fange fantasien hos mennesker rundt om i verden. For 2024 tider dens forudsigelser om krig, tørke, en ny pave og ændringer i den britiske kongefamilie, et år med store udfordringer og transformationer. Det er vigtigt at huske, at Nostradamus' profetier ikke er sikkerheder, men snarere visioner, som han havde om fremtiden. Det er op til os at fortolke disse forudsigelser med et åbent og kritisk sind. Vil 2024 virkelig bringe alle disse dramatiske begivenheder? Det vil tiden vise. Så hvad synes du om Nostradamus' forudsigelser for 2024? Efterlad din mening i kommentarerne, og glem ikke at abonnere på kanalen og aktivere klokken, så du ikke går glip af nogen videoer. Til den næste.